Velkommen til Brigsakademiet, og velkommen til en video, hvor jeg vil forklare og vise jer måske den letteste måde at komme i gang, eller forstået på den måde, hvad skal man lære først, når man gerne vil lære at lave en masse tricks med bolden. Jeg vil sige, der er fire ting, der er rigtig gode at kunne, især hvis man gerne vil jonglere bolden i luften. Det er klart, at du gerne have bolden til at ligge død på nakken og andre steder, jamen det kan man selvfølgelig også starte med, men hvis du gerne vil i gang med at jonglere og lave alle de her jorden rundt og alle de her tricks, hvor du kører benet rundt om på alle mulige måder, jamen så er der fire ting, man skal i gang med. Og den første, det er selvfølgelig lær at jonglere. Så du skal have lært at stå og jonglere sådan her med bolden. Man kan også til at starte med nøjes med et ben, men på sigt, så skal du altså have lært at jonglere med bolden. Jeg har fundet et spot her i et sommerhus for at vise, at du kan så træne det her alle steder. Det eneste, du skal bruge, det er en bold og et par sko. Og så er det nogenlunde underlag. Nu har jeg fundet nogle fliser her. Man kan også stå på græsset, hvis man har lyst til det. Man kan også godt starte på andre måder. Det her, det er måske den mest normale måde at gøre det på. Det er de tricks, folk lærer til at starte med, når man først vil i gang. Nummer to, det er at lære det, der hedder en jorden rundt. Se sådan her ud. Benet rundt om bolden. Og det kan man gøre begge veje. Og husk, her på Akademiet, der er altså læringsvideoer på det hele, så du kan også gå ind og lære at lave en jorden rundt og de andre tricks, der kommer til at blive vist nu. For det næste, du skal lære, det er det, der hedder en crossover. Minder lidt om jorden rundt. Denne gang, så skal vi bare skyde bolden op i luften, og så krydser vi benet. Sådan der. Det kan man også gøre med et andet ben. Du bestemmer helt selv, om du vil gøre det på den ene eller på den anden måde, men crossover er altså den tredje ting, du skal have lært. Den fjerde ting, du skal lære, det er det, der hedder en hop the world. Minder om jorden rundt, sparker op med en ben og går med den anden. Så ved jorden rundt, der går du direkte rundt med det samme ben, og her går du altså over med det andet ben. Så egentlig bare tag bolden, placer den med foden, hold balancen. Det er de fire ting, du skal have lært, og hvis du meget gerne vil lære dem, jamen så tjek nogle af de andre videoer, for der er tutorials, der er læringsvideoer på det hele, så du kan komme i gang med at lave en masse tricks. Så ja, jonglere, jorden rundt, crossover og hop the world, det er fire gode tricks at komme i gang med, så du kan lære at lave alle mulige andre kombinationer, for når du først kan de fire ting, jamen så kan du begynde at kombinere tingene. For eksempel, hvis du kombinerer en jorden rundt og en crossover, så får du det, der hedder en THV, som er det her trick. Og når du har lært at lave crossover og hop the world, så kan du lave det, der hedder en AMATV. Så går du over med benet. Bum. Der. Bum. Der. Så kan du også gøre det den anden vej. Og det bliver så kaldt en ATATV. Navnene er lidt mærkelige, og den kommer du ikke til at forstå helt til at starte, men det er heller ikke så vigtigt. Det vigtigste er, at du kommer ud og får lært en masse tricks. Så hvis du gerne vil lære en masse tricks med bolden, jamen så er det altså fire gode ting at komme i gang med. Jeg håber, du har fået gavn af videoen her. Husk at like videoen og abonnere på kanalen. Og husk, at inde på brigsakademiet.dk, der kan du altså finde alle de her læringsvideoer, hvor vi samler det hele et sted. Og med tiden, så er der forhåbentlig 300, 400, måske endnu flere videoer med alt muligt med en fodbold, du kan lære. Og inde på brigsshoppen.dk, kan du få fat i Brise FC merch, freestyle bolde, freestyle sko, officielle fodbolde til alle mulige andre fodboldgrene. Der er links til det hele i beskrivelsen. Vi ses.